Ja, kolla på henne. Og fuld smadret her ved de afsted. Og op til vending ligner det er altså god, der redder indenom her, men ja, der tror jeg lige bagved. Rigtig flot reddet her af Matte i gul. De smider desværre afleveringen på jorden, så det er Olivia, der redder afsted i blå. Ja, men det er stadig Olivia. Nej. Så, nu er det spændende. Men det bliver gul lige foran rød. Og nu er det også nede. Så ude til første putter er det rigtig flot her for både Matte og Christina på den anden side, der tager den individually. Så må vi se, hvem der er god til at arbejde. Det er Christina i hvert fald. Og ja, Tova kommer flot på hesten her. Og det gør Matte også. Og det er blå og gul ned til afleveringen. Flot aflevering blå. Og for gul, det var faktisk rigtig flot. Kom så, valg der. Sorry, kom. Og Frede er også kommet afsted. Rigtig flot sat på her. Og Frede tager chancen, der bliver på, så det er jo spændt på at se. Hey, øj, det var sejt. Så det er altså Frede, der ligger i spidsen nu. Det var vildt. Flot reddet her. Så det bliver rød, der redder fast til mål. Men nu er det altså blå og gul side om side. Desværre gør vi det samme igen. Så det bliver Olivia, der redder ikke blå her. Så. Nu skal I se her, hvem der rider fuld smadret. Og de er alle sammen fuld fart afsted. Og det er gul og rød og blå og Christina side om side op til første vending. Ja, der er rigtig flot reddet her af Olivia, så det er Olivia lige foran de andre to. Det er altså blå, der har lagt sig i spidsen her. Og her rider Tova afsted på Ytte. Godt samlet op. Matte og Emily er så lige bagefter, og Matte har ret meget frem. Det er en flot vending fra Tova. Matte har lige lidt kortere end Tova har faktisk. Men det ligner, at det stadigvæk er Tova. I blå. Så det bliver blå, der tager den her efter guld. Nu er vi klar til Litters. Og her går starten, så det er en femte start for dem alle sammen. Så op til første pick-up. Nu må vi se, hvem der rammer her. Det var langt 3. Det går også rigtig godt for Christina her. Så derfor har hun ikke nogen point. Men det er godt. Men Olivia er altså afsted for blå, som først til hattebold. Ja, kommer Matte ned i fuld fart. Emily har lidt problemer her. Også Olivia. Og afsted kommer Linnea. Det er altså rigtig flot reddet her af Linnea. Så det bliver gul, der redder i mål først. Og starten er altså gået. Ja. Tova kan være det.
Der er lidt forskellige taktikker, men det er blå, der har lagt sig frem. Gul var også forrest. Ja. Flot hoppet op af gul, men det er så blå, der røg først ned og nu gul med rød og lige efter. Det er spændende det her, men det bliver blå lige foran rød. Flot ophop her af Matte, så det bliver gul allerede i mål. Så godt en swap. Og der er vist lige nogen, der skal ned bag linjen her. Og starten er gået. Det er en god start på både blå og gul. Ja, den bliver på Tova, det er ret flot. Og den er særret på jorden for blå, så det er rød, der har lagt sig frem nu. Gul er lige bagefter. Der er særret faktisk for Frederik, så det er Linnea, der har lagt sig frem. Og det bliver så cool at redde imod her. Og der går starten. Det er blå og gul lidt foran rød på vej op til vending. Men det ligner det måske er gul, der har lagt sig lidt i spids. Nej, det bliver så desværre, så det bliver blå. Efter gul og rød. Og godt rettet her er gul, der videre i mål. Det er flot sat på. Alle på nær. Fredene på hvordan det ser bare ned. Så må det sidde. Flot har været af Christina. Det er så vildt ud, Olivia, men sejt. Men det er så Frede, der har lagt sig front anyways. Men desværre, der må jeg ud commentators curse. Så det ligner, det måske er blå. Det er desværre også ud for gul. Så det er Hattevand og stedet for blå. Så er det ophop af Frede. Og i stedet er Emily. Nej. Der er en løb. Mener det? Løb. Ikke hesten. Godt fanget her, dommeren. Jeg er lidt i tvivl om, hvad der sker. Det ligner måske, det er Emily, der er på vej på. Det kan lige få kassen med. Det gør hun der. Flot ophop her er god. Og det bliver så rød, der tager de 3 point i den her. Jeg er samlet op af Linnea, så den rydder ind. Så er jeg glad for. Den skal bare afsted. Og jeg går starten af sig ud, så fik jeg også lige sådan helt stille. Men det er altså dem alle sammen. Flot vending fra alle 4. Christina tager en tur ind i pælen. Og næsten en til. Og så er det spændende at se det her. Nogen har det blå flag, og nogen har det gule flag. Men det er Christina, der redder afsted først. Flot sat i af Tova. Emily har også fået sit flag og videre i mål. Og her redder Frede altså afsted i fuld fart.
Valtteri Tova, som skifter til Olivia, der redder fuldt smadret. Og Guinea har fået sit første flag i. Rigtig flot, at de er fredet her. Der er desværre færdigt for rød. Og her redder Hattegold afsted for gul. Gør til Olivia. Det er blå, der er i spidsen. Og gul og rød er meget vildt. Rigtig flot sat i her Olivia, så det bliver blå, der tager den her. Og så er det altså spændende. Og det bliver altså rød, der kommer ind her. Og starten er altså gået til sidste lang. Det er alle rytterne, der ved afsted. Det er Mette, der vender lige lidt før Tova og Emily. Så det er gul, der rider første sæde her. Rigtig god aflevering for dem, og god aflevering for blå og for rød. Men det er altså utroligt godt lige begge her. Så det er blå og gul side om side. Men det bliver gul lige for blå.